Rynkeby, og i det ligger der også at samle penge ind til Børnecancerfonden. Og det her, det er en lidt sjovere måde at gøre det på, end at gå rundt og spørge, om de vil give et beløb. Du har kørt bus i 40 år. Hvad laver folk, når de sådan sidder i sådan en bus? Du har jo det store overblik. Jo, det har jeg da, men det er jo mest ude på vejen. Men indimellem ser man også lidt hvad der sker nede i bilen. Men de fleste, de hygger sig og slapper af. Og jamen, nu her de sidste par år, der er det næsten blevet ikke så meget hygge, som det var før tiden, fordi der sidder de med deres iPad og deres computer og skal helst følge med i alt, hvad der foregår hjemme også. Så det vil sige, at i gamle dage, der var der sådan lidt mere hygge og kortspil? Der var der lidt mere hygge og snakke med folk imellem hinanden og så videre. Nu sådan en tur, som vi kører nu her, hvor alle folk kender hinanden en del i forvejen, der er der masser af snakker og hygge sammen. Men når du kører en almindelig tur, hvor det er et enkelt turister, der kommer ind, så skynder man sig at finde den iPad og computeren frem, og så er det første egentlig, man snakker noget til, der ikke er mere strøm på. Og så har vi den fordel, at vi kan lade dem op i bilen. Men ja, det synes jeg er rigtig godt, du har stik i. Jeg håber ikke, jeg har afladet hele batteriet det har du heller ikke. Her i bussen. Nej. Er der aldrig nogen i alle de her år her, som har lavet nogle mærkelige ting, altså jeg mener med at kaste op eller blive køresyg? Dem har vi haft mange af. Hælde shots ud over Erik Holmgaard, holde ting ud over tingene og sådan noget? Jo. Altså de der ting, vi har tørret op på gulvet rundt omkring og sæder og så videre på toilettet, det skal ikke nævnes, fordi så skulle man da stoppe for mange år siden, tror jeg. Men der er vi meget eksemplariske her i Avismark. Ja, det synes jeg. Er der sådan nogen, nu er der jo sådan inden for flyverdenen, der er noget, der hedder sådan en high mile club, hvis nok. Har du oplevet, ja, så nu bliver jeg helt forlegen. Har du oplevet noget af det samme sådan har man oplevet noget af det samme her? Nej, det synes jeg ikke. Der er jo ellers sovekabine sådan her. Ja, det er der. Men nej, der har været et par ungdomselever, som der har prøvet på at skulle bruge sovekabinen, men det blev der forhindret af deres lærer. Men sovekabinen får sådan midt i, så hvad der sker, det kan du ikke sige. Og man plejer altid at sige, at det område derinde, det er privat, og det er mit område. Så. Ja, jamen jeg tror heller ikke, der er nogen avismaratonløbere, der sådan har været derinde. Nej, det tror jeg heller ikke, og så slet ikke efter de har løbet meget, fordi så har de sundt i ben, de ikke kan komme derind, tror jeg. Ja, der skal man lige krølle sig lidt sammen. Ja, det skal man. Nu bussen her, den er jo en 10-11-12 år gammel, den har kørt snart 800.000. Det er jo Lars Hedegaards yndlingsbus. Han kommer nu, så det skal nok passe. Ja, det er noget med, det er nærmest sidste tur, eller hvad? Ja, han er i hvert fald ved at sælge den, det ved jeg. Hvor skal den så hen, ved du det? Hvor skal vi booke den hen fremover? Ja, jeg tror, det bliver Dubai. Okay, så det vil sige, at vi skal til Dubai busrejser? Ja, det skal jeg åbenbart. For at komme ud og køre med Skjern håndboldbus? Ja, men sådan er det jo. Ja. Vi plejer generelt at skifte, når de rammer imellem 750 og 800.000. Men den er også blevet sådan lige lidt i fjederne. Jeg synes, den ryster lidt, og sådan noget, gør den ikke det? Så? Nej, det synes jeg nu egentlig ikke. Den kører stadigvæk på vinterdæk. Den går lidt hårdere så. Nå, okay. Godt nok. Vi håber, de opfører sig ordentligt også det sidste stykke hjemme. Ja, men ellers og vi kan ikke behøve at spærre sovekabinen af. Ja, nej, det lader vi være med.